nordpå, så jeg har helt klart et tilhørsforhold til, ikke Aalborg, men i hvert fald nord for Aarhus. Og så har jeg ligesom flyttet til København i 99 og har boet i New York nogle år også, og har boet i Boston også nogle år. Mm-hmm. Så det er sådan lidt rundt. Rejst. Ja. Du studerede også i USA, ikke? Jo, det gør jeg. Ja. Det gør jeg. Men du var en del af det danske miljø der omkring årtusindskiftet, ikke? Der var den der generation af musikere på kunst, eller rytmekunst med Christen Osgood og Kjærgaard og Løvdahl og de folk der, som sådan rabiate freak, altså. Jo, dem lærte jeg kende også længe inden konservatoriet faktisk. Ja. Men jeg studerede et år i Aarhus, og så droppede jeg ud. Et år på gymnasiet, som jeg faktisk lige i dag har været over og lavet noget talk på os, til stor glæde for min mor. Men jeg fik første G, og så konservatoriet et år i Aarhus, og så smuttede jeg også der. Så du har ikke så mange eksempelvis, at du kan gå frem med? Det har jeg ikke. Hvad med rytmekunst heller ikke? Nej, så fik jeg et halvt år på universitetet i Boston og et år på universitetet i New York, men ingen beviser på noget som helst. Allerede der er du jo ret usædvanlig fra den generation, kan man sige, ikke? Jo, der var nogen, altså Nicolai Munch for eksempel, han smuttede også, og jeg tror heller ikke, Anders Christensen nogensinde fik en eksamen, men jeg har min 9. klasse, den er jeg jo glad for. Stop. Men havde I jeres egen opfattelse af, hvordan jazzen skulle være der, den generation der omkring, altså den der generation omkring Osgood, Kjærgaard og de der? Det har jeg indtryk af det. Ja, vi havde i hvert fald det virkede som om, der var en stor fælles energi på det tidspunkt. Ja. Vi var alle sammen meget interesserede i at dykke ned i både historien og lære fra den, men også på en eller anden måde og også bryde fri og finde nogle nye måder at udtrykke sig på. Så der var rigtig gang i den på det tidspunkt der. Ja. Det var der virkelig. Og så holdt I til, har jeg fået at vide, ude på Christianshavns beboerhus. Ja, der var vi meget. Hvor I havde jeres sted, så at sige. Ja. Ja, og så var der jo Christian der med børnejazzklubben derude. Ja. Så der var flere steder. Dengang var Jazz House også eksisterende. Det var også steder, det var meget stort at spille der dengang. Det var ligesom det fornemmeste. Det vigtigste. Ja, det var vigtigste. Ja. Så. Den der gruppe, du spillede i på det tidspunkt, det var Beautiful Day med Jakob Dinesen, ikke? Jo. Han er lidt ældre end dig, er han ikke? Jo. Og Nicolai Munch Hansen, ikke? Ja, og Jeppe Gram. Ja. Yes. Jamen jeg boede faktisk i Aarhus og havde en trio med Rune Kielsgaard og Eske Nørlykke, og så fik vi Jens Balder, som er en trombonist fra Aarhus. Han ringede til mig en dag og sagde, at jeg ikke havde lyst til at invitere en solist. Ja. Jeg havde en koncert i Ridehuset, og der havde jeg så hørt Jakob Dinesen spille nogle gange, hvor han havde været på tur med andre orkestre fra København i Aarhus. Og så tænkte jeg ringer til ham, fordi han var jeg kæmpe fan af. Ja, god. Og det kan jeg stadig huske, den der opringning der. Jeg ringede kl. 12, og han sov stadigvæk, og jeg var helt balleret, og jeg tænkte, hvad fanden, det var mærkeligt. Men det var en helt anden livsstil, som han kørte på det tidspunkt, end jeg gjorde. Ja. Men så kom han over og spillede med min trio, så vi var gode venner, og så da jeg så kom til København nogle år senere, så var han faktisk den vigtigste, vil jeg sige, der ligesom hjalp mig på plads i miljøet og inviterede mig ind til forskellige jam sessions, og der var noget, der hed Hullet, som ligger nede ved Sorte Hest nede i Vesterbrogade, hvor vi, Rune Olesen og Kasper Tranberg og Michael Finding, og altså hele bandet Once Around the Park var der. Ja. Og en masse musikere, som jeg så op til på det tidspunkt, de kom dernede og røg pot og jammede i døgndrift. Mm-hmm. Og jeg jammede i døgndrift, og jeg tror, det var det, der faktisk måske adskilte mig fra mange af dem, at jeg ikke røg pot. Men det var også fint, det accepterede de glimrende, og så blev der bare spillet og spillet. Ja. Hvem var en spejl for musikken på den der Beautiful Day? Det var jeg. Det var din musik? Ja, det var det. Og meget, man kan sige, den energi, jeg fik til at skrive alt det musik, den kom så af, at jeg var enormt glad for at spille med det orkester. Ja. Og jeg tænkte, okay, jeg har et band, så må jeg hellere skynde mig at lave noget ny musik til i morgen, når vi skal mødes igen, så jeg kan få bygget noget op her. Og Jakob, han var meget opbakkende og glad for det musik, jeg skrev der. Ja. Så jeg knoklede virkelig. Jeg boede på sådan et nedlagt plejehjem i Vanløse.
Og så brugte jeg simpelthen bare alle mine vågne timer på at skrive musik, når jeg ikke spillede. Okay. Så. Hvordan kom samarbejdet med Paul Motion så i stand? Fordi det var også lige omkring det der tidspunkt, et par år efter. Hvad var det? Ja. 2-3 stykker? Jeg tror, min første tur var i 3. Det er også en lidt længere historie, men altså den startede faktisk også lidt med Jacob Dinesen, fordi han lavede en plade, der hedder Around, med Paul Motion og AC på bass og Kurt Rosenwinkel. Jacob, han gik på Berkeley i Boston sammen med Kurt, og havde så lavet en aftale om at lave en plade med AC på bass, og skulle være Brian Blade på trommer. Og Brian, han aflyser sig i sidste øjeblik, den her session, og så kommer Paul Motion så og træder ind i stedet for. Fordi han kendte Kurt, fordi han på det tidspunkt var medlem af Paul Motions Electric Bebop Band. Okay. Ja. Og til den session spiller de en sang. Ja, Anders han spiller kontrabas, og så efter sangen, så siger Paul Motion, spiller du elbass? Jeg har brug for en bassist til min tur om 3 uger. Steve, han sagde, I just fired Steve Swallow, så kunne han have grine. Men det er jo et eller andet med, at Steve Swallow han ikke kunne spille turnéen, og han havde brug for en elbassist. Okay. Og så fik Anders... men så fik Anders ligesom det job der, og det kan jeg stadig huske. Det skabte jo... Altså, jeg gik ligesom chokbølger igennem hele vores miljø dengang. Ja. Der var en dansk musiker, der begyndte at turnere med det orkester. Ja. Og så var det ligesom Anders, som han havde talt om med Paul Motion og mig. På det, og mange ting, der ligesom ledte den vej. Der. Jeg havde også været i New York og studeret og havde lært både Chris Cheek og Mark Turner og Tony Malaby. Jeg har lært alle de her forskellige folk at kende, mens jeg boede i New York. Og da der så lige pludselig var en åbning i bandet, så faldt... så gik pegede pilen på mig. Ikke? Ja. Det var meget stort. Jeg kender ikke musikken fra det der Paul Motion Band, Electric Bebop Band. Hvad var det for noget? Det startede med at være et orkester, hvor der var en del unge musikere, hvor han afprøvede, altså han spillede bebop med dem, spillede gamle bebop-sange, men så blev det mere og mere, altså da jeg kom med i det, havde det faktisk allerede ligesom rykket sig til at være et orkester med sin egen sound, og hvor vi arbejdede både med Paul Motions egen materiale, men også vi spillede en del standards. Vi spillede blandt andet Reincarnation of a Lovebird, og vi spillede Pithecanthropus erectus, og vi spillede Goodbye Pork Pie Hat, og vi spillede, lad mig tænke mig om, Conception, og vi spillede, så alle mulige forskellige standards. Relaxing at Camarillo med Asa Parker, og så blandede han det med hans egen mere meditative kompositorisk univers, og det kom der nogle rigtig flotte ting ud af. Og det var vildt for mig, at det var helt vildt at komme med i det orkester. Jeg var meget ung, og brugt 6-7 måneder inden den turné på at bare lære alt, hvad jeg overhovedet kunne af den musik. Så det var, og da jeg så kom, så kunne jeg ligesom det hele udenad. Og det tror jeg var med til at også ligesom give mig jobbet fast, for jeg husker, vi spillede i Holland, og Paul han kunne godt lide at ændre setlisten, da vi skulle stå på scenen, ikke? Og der var ikke tid til at flytte rundt på noget? Nej, så de andre, de begyndte jo at flytte rundt, og nogen skulle ud backstage og hente nogle noder til nogle musik, som han lige pludselig ville spille, men jeg skulle ikke bruge det. Jeg havde stået i et sommerhus i 4 uger med 2 af mine venner og spillet de her numre med bind for øjnene. Ja. Så det var, altså, og så næste morgen sagde han til mig, at han var rigtig glad for, og hvis jeg havde lyst, ville han gerne have inviteret mig til den næste turné også, ikke? Okay. Så det var meget stort. Og så var der masser op- og nedtur på den turné der, som jo den første tur, altså han var jo, jeg ved ikke, han var meget, meget god, og jeg var meget, meget ung. Ja. Og mange af de musikere, der var med i orkestret, var jo mine helte. Altså Chris Cheek, jeg elskede Chris Cheek. Ja. Og følte mig ikke engang værdig til at spille med ham. Og så sad Paul Motion bag trommerne, så det var helt skørt på en eller anden måde. Men jeg må ligesom gribe chancen, da jeg fik den, og så gøre det så godt jeg kunne. Var Joe Vanderbilt også i den der? Nej, ham mødte jeg, fordi jeg så blev venner med Paul og tog til New York og hang ud med ham, og så kom jeg ned og hørte hans trio med Frisell og Lovano på Vanguard. Ja. Så jeg har selvfølgelig lært rigtig, rigtig mange mennesker at kende gennem Paul Motion. Og det er han ligesom blåstemplet mig i så ung alder, har jo været meget, meget vigtigt i forhold til min
karriere, kan man sige. Det er klart, det har jo den funktion, at nu kender folk som navnet jo altså, ikke? Jo. Ligesom at en fodboldspiller kommer på landsholdet, ikke? Ja. Og scorer et mål, ikke? Så kan de gå på vandet, ikke? Men jeg tænkte jo på, også når man hører dit samarbejde med Jakob Dinesen tilbage i der omkring årtusindskiftet der, den lyd, I har sammen, det er jo næsten lidt som man hører Bill Frisell og Joey Varno også, ikke? Den guitarlyd og den der meget tynde tenorsaxofonen og sådan noget der, ikke? Jo, altså Jakob var meget... Jeg kan huske, første gang jeg hørte ham spille, det var inde i Pumpehuset med Once Around the Park. Jeg kan huske, han lavede nogle melodier, hvor jeg tænkte, hvor kommer det fra det der? Jeg kendte på det tidspunkt ikke Joey Varno. Ja. Så det var først, da jeg lærte Lovano at kende, at jeg fandt ud af, at det er der er et link, ikke? Ja. Men sådan er det med mange musikere for mig. Når jeg hører Chris Cheek, så tænker jeg på Stan Getz. Når jeg hører Mark Turner, så tænker jeg på One Marsh eller Lee Konitz. Når jeg hører Garbage, så kan jeg også tænke på Wayne Shorter, og jeg kan tænke på... Altså der er så mange... Det er så smukt, synes jeg, ved den her musikform, at folk på en eller anden måde hænger sammen og inspirerer hinanden. Og smitter hinanden. Ja, præcis, ja. Fordi det var egentlig noget, jeg godt kunne prøve at snakke med dig om også, det der med, hvor kommer en stil egentlig fra, ikke? Mm. Altså vi er enige om, at stil, det er ikke sådan noget, som man læser om i lærebøgerne, så kommer der bebop, så kommer der cool og så videre. Det er noget, der kommer indenfra fra musikeren, som vokser, når musikeren efterhånden, som musikeren får lyttet til nogen og spillet med nogle forskellige andre. Og sådan. Hvor kom din stil, din guitarstil fra? Det er et godt spørgsmål. Jeg synes stadig, jeg prøver at finde ud af det, hvad for en stil jeg har. Men det er jo... Man kan sige, jeg startede med at... Jeg voksede op med Louis Armstrong. Det var min fars helt store held. Og vi havde altså lige så mange plader, som der er på den væg der. Og noder og Count Basie. Og jeg spillede trompet i min fars big band. Okay. Så det var ligesom... Det har helt klart haft meget at gøre med min musikalske stemme, tænker jeg at gøre. Improviseret musik. Han elskede Paul Dissing. Han elskede Palle Mikkelborg. Han elskede... Miles, Billie Holiday og så videre. Så, men så tror jeg også, der hvor man i det miljø, du vokser op i, har noget at skulle have sagt. Altså naturen, de mennesker, du omgås. Altså der er meget langt fra en forstad i Aarhus, en kernefamilie med 2 folkeskolelærere som forældre, ikke, og 2 søskende til Thomas Danko nede i Warszawa, som er... Eller Harlem. Eller præcis, ikke? Altså det er sådan... Så der sker nogle, altså der er nogle, ens lyd bliver udviklet gennem et helt liv, kan man sige. Altså jeg har været meget fascineret af kontrasten mellem de forskellige mennesker, jeg har arbejdet med og har fået lov til at arbejde med, og så det, jeg selv kan komme med. Og det var også i mit arbejde med Lee Konitz en af de spændende ting for mig, at jeg skaber nogle mere enkle, harmoniske, rolige rammer, som hans tonesprog skaber kontrast til. Det har jeg synes var meget spændende som komponist, og har så været mega heldig selvfølgelig i forhold til at kunne få lov til at få alle de forskellige folk ind. Og trække på dem, ikke? Ja. Nu snakker man lige kun, nu snakker vi om den der udgivelse, der hedder Balladeering, ikke? Hvor kom før det begreb fra, Balladeering? Det var jo Konitz, der opfandt det i studiet. Altså at spille ballader, så at sige, ikke? Eller leve i sådan noget balladeunivers eller sådan noget. Ja. Jeg tror faktisk, vi har det på film, hvor han siger det. Ja, balladeering. Ja. Jeg husker at sige det. Men at du skriver et eller andet til guitaren, til hvad du har. Trommerne, jeg formoder, at Paul Motian selv sidder og finder ud af, hvad han skal spille, ikke? Du fortæller ham ikke, at han gerne vil have, at han gør sådan og sådan. Nej. Og de kommer til for at vide, du smider bare i, hvad du synes, altså, og vi laver baggrunden til dig, ikke? Altså, det vil sige, lige præcis den plade var faktisk lidt sådan et startskud til en måde at arbejde på, som var ret vigtig, fordi jeg havde længe taget tilløb til at spørge Paul Motian, om han ville indspille med mig. Ja. Og følte mig ikke klar til at lave musik med ham på det tidspunkt, hvor jeg så egentlig gjorde det. Men vi lavede en plade, der hed The Stars All New Songs jeg kan ikke huske, det var 2007 eller andet, men jeg havde gået rundt om det stykke tid, og så endte jeg med at skrive en mail til Paul og høre, om han havde lyst til at indspille med mig om 3-4 år eller sådan noget, når han nu var klar til det. Ja. Og så skrev han til mig 5 minutter efter og sagde, at det ville han gerne, men han vil hellere gøre det om 10 dage, når jeg lige skulle spille med hans band på Billy Swain. Og det er igen sådan, det kan man ligesom ikke, selvom jeg egentlig ikke rigtig var klar, så måtte jeg bare sige ja.
Og så skrev jeg en masse musik til den session der. Og altså, noget af det, som jeg savnede selv med den session, det var, at musikken åbnede op. Altså, mange af de unge musikere, jeg arbejder med, de er jo fantastiske, og alle sammen meget sådan smukke stemmer i deres egen ret, ikke? Men det, som Konis gik ind og gjorde, det var, at han ligesom tog ansvar for musikken på en anden måde, / lå være med at tage ansvar for musikken, måske i virkeligheden, fordi han havde svært ved at læse den, fordi det var sådan noget, jeg ikke lige havde fået transponeret, og så virkede det på mig, som om han egentlig bare sagde med hans egen ord, fuck it, og så begyndte han bare at improvisere ud fra det, han hørte omkring sig. Spil lyder bedre, ikke? Og det, så han fortolker mine kompositioner, snarere end han spiller dem som skrevet, og det lyder meget simpelt, men for mig var det en åbenbaring, for det skabte det gjorde det, jeg skrev, meget mere poetisk på en måde. Og så har jeg ligesom fundet ud af, at nogle gange så behøver det skrevne materiale ikke at være... altså det vigtigste er, at det giver mulighed for at danne nogle rammer, som jeg kan have folk, som jeg inviterer ind i min musik, og kan give dem mulighed for at være sig selv. Og så er der en masse tillid forbundet med det. Folk, de kender mig efterhånden og ved, at der er ikke rigtig noget, der kan gå galt, om jeg så må sige. Det er en meget god fornemmelse. Men det svarer jo lidt til, at hvis du har en trio, der skal kombinere en solist, så har man et ark papir med nogle akkorder på, ikke? Og både bassisten og pianisten, den der forholder sig til de akkorder, men de spiller den jo ikke nødvendigvis. De spiller rundt om dem, eller spiller noget, der passer ind i den akkord, eller sådan noget, men præcis hvad de laver. Det er jo helt op til dem selv, ikke? Jo, og hvis man helt lader være med at spille, så skaber man jo også en stemning eller en spænding, som gør, at nogle andre gør noget ekstra. Og det kan også være spændende. Altså jeg hørte lige, jeg kan ikke huske, om det var, det var Jason Moran, der havde spillet med Wayne Shorter og fortalt om, hvordan han havde afløst 2 koncerter for Danilo Perez, og han havde så ligesom talt med Wayne Shorter op til den første koncert i Melbourne eller sådan noget, hvor han havde sagt, at I'm not into composition, I'm into decomposition. Så det kan godt, her er der 14 numre, vi kommer måske kun til at spille 2 takter, så du må hellere lære det hele. Og det kan jeg virkelig relatere til, hvilket jeg også tænker, når I hører koncerten i aften, fordi der er masser af sange, men de er på en eller anden måde meget... jeg kommer ikke til at sige til nogen af dem, jeg spiller med på noget tidspunkt, at jeg skal spille dem på en bestemt måde. Og den arbejdsform er blevet mere og mere sådan normal for mig, og det gør selvfølgelig også, at musikken bevæger sig mere og mere i sin egen retning, hvis jeg må sige. Og bliver afhængig af dem, der så bidrager til det, ikke? Det må man sige. For har du et fast ensemble, for eksempel, og så skifter en person ud, bassisten med en anden, ikke? Jo. Så ændrer musikken så også, ikke? Jo, fordi alle begynder lige pludselig at indordne sig, eller agere på den nye situation, ikke? Og så er musikken noget helt andet. Altså. Ja, det er med Paul Motion, han begyndte at tage sin sang ind til Bieberbandet der, og så begyndte vi lige pludselig at spille numre, som jeg havde lyttet til med hans trio, for eksempel, og med hans kvartet, som hans egen komposition. Ja. Og jeg synes, det var, altså igen, det lyder måske banalt, men for mig var det bare sådan virkelig epokegørende, at man ligesom kunne tage sin komposition og kaste dem ind foran forskellige mennesker. Han havde jo indspillet de her sange på de smukkeste måder allerede. Men lige pludselig så spillede vi dem på en ny måde, og så var det helt nyt stykke musik. Ja. Så det har jeg så ligesom taget til mig, og nyder stadigvæk, at jeg kan gå ind og ud af min gamle sang, jeg pludselig bare spille noget, jeg lige pludselig hører, som jeg måske ikke har spillet i 4 år, men måske passer det ind i en improvisation. Ja. Så... men faktisk så tit som mine pladeindspilninger, det er som regel startpunktet for eksempel plade, det vi skal spille i aften, da vi har aldrig spillet sammen, før vi mødtes i studiet, og de første ting vi spillede kom på pladen. Det var en sang, der hed Morning Song, og det var egentlig bare en lydprøve, og den blev rigtig fin, altså den lavede vi også næste morgen, og begge versioner kom så på CD-versionen. Så alle de sange, der var på den plade med Jorge og Arve, var på en eller anden måde
de blev indfanget helt som de nu var til den pladeindspilning, men så har de bare udviklet sig rigtig, rigtig meget siden. Så de kan sikkert være svære at finde, medmindre man leder rigtig meget. Det betyder også, at man bliver jo så i din situation mere kapelmester, end man bliver komponist, ikke? Altså bare sørge for nogle rammer for musikerne og udfolde sig, og så kan man tage nogle nye musikere ind. Helt sikkert. Og så går det på hver deres måde, ikke? Jo, klart. Det er meget fri en måde at skabe musik på, ikke? Jo, men for mig er det ligesom, jeg har bare godt med ikke at skulle kontrollere musikken på den måde. Ja. Og jeg har selvfølgelig en æstetik, som jeg gerne vil bevare, men jeg har også brug for, at musikken får sit eget liv, og jeg har brug for at blive overrasket. Ja. Så jeg har spillet nogle gange i nogle forskellige konstellationer, som var mere, hvor vi spillede mere sådan konkret materiale af, og jeg har virkelig savnet at gå af scenen og kunne mærke, at vi har været et eller andet sted hen, som jeg slet ikke kunne have, som jeg slet ikke vidste eksisterede, før jeg gik på scenen. Ja, men så risikerer man der jo altså, at så bliver musikken mere eller mindre det samme fra aften til aften. Eller jo. Og det... Hvis komponisten, arrangøren, har sådan ret godt fedt om det, ikke? Altså. Jo. Så fungerer det mega godt også med at have familie, og ligesom sige, okay, nu er jeg hjemme. Jeg behøver ikke gå og stresse helt vildt over, at jeg skal spille Bachs, cello-koncert i morgen i Berlin. Jeg tropper op på i dag for eksempel, og behøver ikke forberede mig andet end det, jeg gør derhjemme, hvor jeg har jo min daglige ligesom, rutine med mit instrument og sådan noget, men selve musikken har jeg ikke brug for at tænke på. Den skal nok ligesom opstå. Det kommer altså til. Ja. Okay. Men fortæl mig lidt om dine medmusikere, Holger og Arve, trompetist og trommeslager. Det er en ret usædvanlig kombination. Ja, altså Jorge Rossi startede med at lytte til, da jeg var ret ung. Han spillede med Brad Meldau's trio, og han var med i mange orkestre sammen med musikere, jeg virkelig lyttede meget til. Ja. Fra den amerikanske scene, Kurt Rosenwinkel, Ben Monder, Chris Cheek, Mark Turner, Tony Malaby, Peter Wright, det var alle mulige musikere. Og Jorge, men især synes jeg for mig, var det hans samarbejde med Brad Meldau, som på en eller anden måde virkelig, det betød meget for mig. Fantastisk trio. Ja, det synes jeg. Og hans lyd og hans måde at gribe nogle ret komplicerede. De spiller jo rigtig mange standards, men de gør det tit i forskellige taktarter, og Jorge formår at gøre det på en måde, som man ikke tænker over, at det er svært. Det bliver meget poetisk og varmt, og jeg forstår stadig ikke, hvordan han har lært at gøre det. Så ham har jeg været meget stor beundrer af i mange år. Og i den her situation, altså, vi har sammen, der spiller han ret anderledes. Altså jeg tror, han har virkelig også nyt at komme i en situation, hvor der ikke bliver forventet noget af ham. Men hvor han faktisk bare kan være sig selv og gøre det, han lige præcis hører lige nu. Ja. Og det her virkelig, jeg føler virkelig, at hans fantasi og hans kreativitet er meget unik. Altså jeg hører side af ham hver eneste koncert, vi spiller, som jeg ikke kendte til. Og jeg tror heller ikke helt, han selv altid kendte til dem i virkeligheden. Så det... Ja, du har en dårlig indflydelse. Ja, men han er meget glad ved at virke det som om. Så vi kommer nogle fede steder hen sammen. Ja, altså. Og Arve, ham kan jeg ikke kendt så længe. Altså jeg hørte ham for mange år siden, var undervist ude på Rytmekunst. Der var der en elev, der spillede bandet Super Silent, hvor han var med i Arve. Og jeg kan huske, at jeg blev ligesom fascineret af trompetlyden i den ene sang, der var som nærmest lød som sådan en... Det lød nærmest som en fløjte. Mm-hmm. Så begyndte jeg at lytte til flere ting, han har lavet, og vi begyndte at skrive lidt sammen. Og det lå ligesom i luften, at vi skulle lave et samarbejde på et tidspunkt. Og så det landede så lige pludselig med den her plade her. Og Larry skulle faktisk have spillet bas på den. Okay. Så har du haft en gamle Meldau-trio der sammen? Ja. Vi spiller så trio nu, Larry og Jorge og mig faktisk. Men der, sådan er det også, altså lidt ligesom min musik, så, og mine kompositioner, så er jeg egentlig også rimelig åben, hvis for eksempel sådan noget sker. Altså hvis bassisten lige pludselig ikke er med, jamen så bliver det en ny situation, som også kan blive fin, og så kan det være, at man kan lave noget nyt med bassisten en anden dag. Det er sjovt, jeg kan slet ikke forestille mig, at Brad Meldau's trio uden Brad Meldau, som er dig i stedet for. Nej, det kan slet ikke forestille mig, hvordan det lyder, altså.
Men det er jo noget, igen noget med kemien. Hvad sker der? Ja. Hvad sker der her nu, ikke? Altså, når vi sætter de folk sammen. Jeg tror, Brad er nok lidt mere kontrollerende, end jeg vil sige. Altså, han har nogle ting, han gerne vil. Fantastisk pianist. Ja, altså. det må man sige. Men, har idéer, som han forfølger og sådan noget. Hvordan et nummer skal udvikles og sådan noget der, ikke? Mm. Men det lyder måske altså at holde fri og bare være til i musikken. Vi har haft nogle fantastiske aftener. Vi har lige turneret lidt her tidligere på året også som trio. Ja. Og Larry er jo en af mine yndlingsbassister. Han spiller helt fantastisk. Ja. Så ja. Vi hørte hvad hedder han, den svenske bassist, Göteborg-bassist, hvad han hedder, fra en måneds tid siden. Anders Jumin, eller? Ja, fantastisk bassist. Fantastisk, ja, absolut. Han er altid været en af mine yndlingsbassister, fordi han gør et eller andet med musikken, som den bliver let og gennemsigtig og luftig og så videre, ikke? Ja, det er fantastisk. Musikernes personlighed, den smelter så meget af på, hvordan de andre kommer til at spille, og hvordan de hele kommer til at lyde, ikke? Ja, der er mange. Der er mange gode. Der er rigtig mange gode, ja. Men til allersidst, tror du i virkeligheden ikke, at den der lyd, du har, den der stil, du har, eller hvad man skal sige, den der, at man kan genkende det der univers, når man hører dig spille guitar, at det kommer af, at du ikke har været, at du ikke har gennemført de der lange musikuddannelser, og fået der, hvordan man skal spille Wes Montgomery og de andre ting. Jo, jeg tror, altså jeg havde jo sådan lige da jeg stoppede med trompet, der var jeg fascineret af Jimi Hendrix, og så begyndte jeg at arbejde med bluesgitarrister, og så gik der et par år, så blev jeg faktisk meget fascineret af jazz igen. Altså der var jeg ikke ret gammel, men der, og vi virkelig helst skifte tilbage til trompeten, fordi jeg synes ikke, at guitaren passede ind i de ting, jeg lyttede til. Jeg elskede alt det traditionelle jazz, jeg elskede de sådan naturlige akustiske instrumenter. Ja. Så jeg kæmpede med guitaren i mange, mange år. Og jeg følte, jeg havde brugt 2 år fuld knald på guitaren, så jeg kunne ikke rigtig gå tilbage igen. Hvilket jo egentlig bare noget fisk, det kunne jeg jo sagtens. Men jeg ved ikke, for mig har det været sådan en... Jeg havde en periode på 10 år, hvor jeg tænkte rigtig meget på at skifte instrumenter. Altså, jeg gad godt spille klaver, jeg gad godt spille kontrabas, jeg gad godt trompet, jeg gad godt spille saxofon, jeg gad godt spille trommer, men ikke guitar. Den var bare for mærkelig, altså. Og jeg synes altid, at den ikke passede ind i noget. Men det her, tror jeg på en eller anden måde har noget, det føler jeg har noget at gøre med den måde, jeg lyder på i dag. Altså jeg har forsøgt at oversætte nogle ting, som jeg har lyttet til min guitar, men jeg har bevidst også ikke forsøgt på at få det til at lyde. Altså, jeg har jo lyttet mange soloer af, for eksempel Dexter Gordon, Ben Webster, Lester Young og Coleman Hawkins, og jeg kunne spille alle de der ting i alle tonarter og så videre, men jeg har aldrig synes, det lød lige så godt på en guitar, som de gjorde på deres horn. Og på et eller andet tidspunkt, så gav jeg ligesom slip og sagde, så er det måske federe at få et horn ind, og så bruger jeg guitaren til noget andet. Så jeg har sådan stille og roligt forsøgt at opbygge en verden af lyd, som jeg selv har lyst til at lytte til. Og det er ikke nødvendigvis guitaren, som er vigtig i den. Det er mere sådan det samlede udtryk. Og hvordan det interagerer med de andre instrumenter, ikke? Jo, præcis. Så det er sådan, og det er jo en ongoing rejse. Jeg bliver aldrig, på den måde bliver jeg måske heller ikke sådan træt af musik, fordi jeg føler ikke, at det er sådan min lyd, der hele tiden skal være i fokus, men snarere ligesom musikken, jeg prøver på at skabe. Ja. Så det er kollektivt. Ja. Det er godt. Så. Det glæder mig at se, Jacob. Jeg skal sige, at vi har forsøgt at få fat i den der film, der lige er kommet. En dokumentar om Jacob Bro og nogle af dine seneste indspillingsprojekter. Bosley Komitz og Lugano og Bill Frisell og sådan nogle folk. Motion også med, ikke? Jo. Men vi kunne ikke få tilladelse til at få den frigivet, fordi den skulle lige gå i biograferne først. Men jeg satser på, at vi får filmen om en måneds tid eller sådan nogle ting der. Og så kan vi vise den for op i vores biografer på første sal. Og vi skal nok sørge for, at I får besked ud i Jazzklubben og vores venneforening om, at når filmen er der, og vi kan vise den, så der kan I godt glæde jer til at se
bag om kulisserne på, hvordan sådan en indspilning foregår med nogle af de der koryfæer, jeg nævnte. Og så kan I træffe Jakob igen efter koncerten, hvor jeg tror, jeg har nogle CD'er, og skal se. Ja, det er lidt af hvert. Sikkert. Men lige nu skal han altså over, han har spise, for han har ikke fået mad siden i morges. Ej, det er det. Han er ved at falde over naturligt. Ja, så lang dag. Så stik over for noget at spise. Jeg går for noget at spise, så ses vi senere. Tak fordi du gad komme her. Ja, det gad i hvert fald.